12-13 personer, fuld maskering, iklædet sorte biler, hele lortet. Lige fortæller os, at vi ikke skulle lige være ved lufthavn. Det er en shotgun. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du er nødt til at råbe. Det er en shotgun. Miver du? Nej. Nej. Der kan jeg godt huske op på hospitalet engang, ja. Nej. Hvorfor er der sådan en tøsespejler på? Den der på Ind for søren. Hvad fanden er ham der i gang i? Undskyld mig. Lige smider jo lyd på ham. Ja, det har han også. Ja. Piv ulovligt, Ja, du har lige stjålet hans bil. Jeg havde fandme jagtet det også, hvis jeg var dig. Altså, hvad fanden foregår der? Kom ud af den bil. Det Ja, han jagter mig, mand. Kæft, jeg havde jagtet dig, hvis du også stod min bil. Hvorfor fanden er han at du står? Hvad mener du? Det kom ud. Jeg står her og Hvorfor kigger ind i siger du bilen. undskyld? Ja, det tror jeg ikke på. Hvorfor tror du ikke det? Prøv at slå den op en gang. Fordi jeg lige så dig hive en mand Har ud du af slået den. den op måske? Nej, men det har min kollega. Ja. Ja, det passer nok meget med godt ham der, han hed Det var Peter. Mogens. Peter. Mogens. Ja. Hvad hedder du? Hedder du Det Mogens? var min far. Åh. Jeg er tilbage om lidt, jeg bliver stoppet af panserne. Hvorfor kalder du os panserne? Bare lige, det er den der vennegruppe, jeg er rundt med, ikke? De forstår lidt bedre, hvis at... Nej, hvorfor har Biver fået Altså, band? man skal ligesom tilpasse... Hvad sagde du? Ja, er du det? Jamen, hvis du giver os ID, så kan Altså, vi jeg finde har ud ikke af engang fået 1000 coke and panser for at gå og holde min kæft. Men altså, jeg gav det sgu tilbage igen. Jeg er sgu ikke kriminel. det. Nu åbner jeg lige døren. så Wallah, kan jeg du er se ikke lidt bedre. kriminel. Hvad laver du? Ja. Ja. Du har test mig for coke. Hvad fanden? Lugter jeg lidt? Jeg tror, vi skal rense køretøjet. Ja, det må du godt. Bare kigge op bag. Du skal sgu ikke lukke døren, for helvede. Jo, jeg lukker lige døren her. Hvad laver du? Ja, men Den skal du lukke lort? Hun hedder Ja. sgu Lærke. Det er mig. Det er Lærkes. Åh, jeg tror sgu lige, vi gør op egentlig. Tror ikke, det er fucking mus. Se de to turbo, der stikker op i motoren. Det er vist ikke godkendt. Nu skal vi cyklist ned, og han lander på det der. Dennis, vi kører. Nej. Hvor har en god dag. Gruppe til 12, I må gerne lige tage kurs med de skud, hvis I er ledige. Bravo til 24, og kilde sin anden før, hvis I har så mulighed. Lige med til noget andet. Og op til tal patruljer, hvis bilerne, dem lader vi være, dem kigger NSK kun i, og så tjekker vi motellet i mellemtiden. Der er en Pablo, du bliver bare lige ved bilerne, så for der ikke er nogen, der kommer ind og ud, ikke nogen, der kigger på dem. Så undersøger vi andre patruljer motellet. Lige med til noget andet. Tjek alle hjørner, tjek hvor der kunne ligge en død. Lige med til noget andet skift. En betjent møde, og de fortsætter med at skyde op. Ej, det er løgn, jeg bliver kædet. Hvad fanden er det for noget? Gutter, jeg har jer. En mand nedkæmpe kan lade for skift. Jeg har jer, gutter, fra fædrelandet. For fædrelandet. Hjælp. Fuck, jeg elsker kylling. Hej, lege. Hvad laver I? Okay. Kan på skud for helvede. Hop lige i Romeo, vi har en, der sælger våben. Vi kommer. Nå, kan I høre, gutter? Ja. Det eneste, I ved, det er, at der kommer til at ske en handel. Vi skal rykke ind på alle sammen. Vi kører først, og så kommer I bagefter. Lige meget hvilken rækkefølge I kører med i. Der bliver sagt et ord over radioen. Han siger abekat, og så rykker vi ind. Så hør det over radioen, når der bliver sagt abekat, så kører vi ind. Så kører I bare ned og holder ind, til vi siger til. Nu med 12 skift. Gerne lidt tættere på. I abekatte, der er ikke også. I skal Godt, ind, ryk ind, nu. Ned på knæ, Jamen, I giver ned på knæ. Shotgun. Ned på knæ. I kan høre nogen løbe inden på blokken af. Og så er det jagt. Så det er patruljer. Vi tror, de er gået ind i et lær, om vi så skift. Hey, rolig, væk den! Det er en shotgun. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, du er nødt til at råbe. Det er en shotgun. Ja. Prøv, nu fortæller jeg lige noget, ikke også? Den aftale kan jeg ikke lave, men det kan de to andre, du snakkede med før. Kom ned, overgiv dig, så lover jeg dig, så laver de en god aftale. Bare sæt dig ned. Kom, bare sæt dig ned. Bliv siddende. 0135 har med sigtet og anholdt for vumselse. Du har ikke pligt til at udtale dig.
Jeg har 3 mennesker i klædt hvidt tøjle under på tagen og turbaskift. Kom. Lige der. Jeg har et køretøj her. Kom til turbaskift. Skal vi igen? Kører der. Prøv at tage. Kører efter et køretøj nu. Hun er turbaskift. Ja, kører. Kør ind i parkeringshuset. Se ud af køretøjet, Mike, status. Mike, kom ind. Ej, der er nu, han rammer mig i siden.